Velkommen til det sidste afsnit af Dampmøllens juleloft. 4. søndag i advent. Vi rykker lidt udenfor. Matti han er gået hen og blevet sygemeldt, fordi vi har haft nogle meget uforklarlige hændelser inde på Dampmøllen og især på vores juleloft. Matti mente det spøgede. Jeg ved ikke helt, jeg har ikke så meget til over for den slags. Men jeg synes bare, Mattis forslag var, at vi fik fat i 2 klavianter, som kunne fastslå, hvad der sker her. Så jeg synes bare, at vi skal gå ind og se, hvad de har at sige. Det er vores 2 klavianter. Hej, jeg hedder Kasper. Hallo? Hallo? Hej. Jesper, er du okay? Jesper, er du okay? Tal til mig, Jesper. Tal til mig. Er du okay, Jesper? Tal til mig. Jeg kan læse tanker. Jeg kan rense huset. Du skal rense det hus her? Jeg er så meget i gang, det kan du tro. Jeg er rigtig meget i gang med det. Ved du noget om, hvad det er, der er sket herinde? Ja, der er sket nogle forklarlige hændelser herinde. Nogle meget ubehagelige hændelser. Jeg kan mærke, at de har haft meget voldsomme feste på det sidste hernede. Det har vi, ja. Vi har besøgt Kit i år, som der var rigtig voldsom fest. Der var rigtig voldsom fest, det kan jeg godt fornemme. Når det er sådan, at jeg er ude, så har jeg altid min hjælper med Jesper. Jesper, ham bruger jeg til at... Det er Jesper faktisk, der har forbindelsen igennem til det tredje rige. Og jeg taler igennem Jesper, for jeg er den eneste, de kan forstå derovre, ikke også? Ja. Så jeg taler igennem. Du skal ligesom forestille dig en masse energi, der kører herfra. Så det er Jesper her, du taler? Det er Jesper. Men du skal forestille dig en masse energi, der kører fra mig her. Er der noget her, der er talt til Jesper, så vi kan finde ud af, hvad der sker? Ja, men jeg får en masse energi hernede, som kører ud i Jesper her. Så er det kun Jesper, der kan føre det den vej. Ja. Og nogle gange også. Men du kan sige, at du kan høre, hvad det siger, men du kan ikke tale til. Du skal tale igennem Jesper. Jeg skal tale igennem Jesper. Du kan godt se Jesper lidt ligesom en slags iPhone, eller hvad det hedder, det nye der. Ja. Ligesom du kan få fat i dine kammerater, hvis du har nogle. Nu ligner du ikke lige nogen, der har nogle kammerater. Nej. Men ligesom min iPhone bruger jeg Jesper her. Jesper han er en meget, meget speciel type. Derfor har jeg valgt Jesper til den her opgave. Og især sådan en opgave som den her. Den er meget vigtig at have Jesper til. Jeg kan mærke, at I har haft nogle rigtig voldsomme fester her på det sidste. Det kan jeg godt mærke, ja. Ja. Det kan jeg. Og vi har nogle lige rundt om hjørnet også, selvfølgelig. Det har I, ja. Det kan jeg nemlig også mærke. Det er sådan, at da jeg sad her lige inden du kom og forstyrrede mig, og faktisk en lille smule, skal jeg sige dig, en lille smule ked af det tidspunkt, du forstyrrer mig, for jeg var lige ved at få navnet på en meget speciel kunstner, der kommer her en af dagene. Men så kom du lige og forstyrrede mig der, hvor det var allervigtigste tidspunkt. Det er jeg lidt træt af. Så hvis lige jeg må bruge 10 sekunder lige alene igen. Jamen selvfølgelig, hvad der skal til for, at vi kan få gang i huset og ånderne væk, eller hvad du tror, det er her. Fordi det spøger rigtig meget hernede. Det spøger simpelthen rigtig meget. Jeg kan rigtig godt mærke det hernede. Du mener simpelthen, der er spøgelser her, ånders spøgelser? Der er en masse aktivitet. Gespenster. Det er der, ja. Sådan noget, det grudge-agtigt noget. Lige præcis. Og lidt også over i Saw, faktisk. Saw-filmen, ja. Jeg kan mærke, der er... Lidt The Ring måske? Ja, lidt lige præcis, ikke også? Jeg ser utrolig mange mennesker for mig lige nu. Mange festglade mennesker. Det gør jeg, ja, det gør jeg. Ja. Så Jesper, det er faktisk drengen fra den 6. sans, kan man sige. Det er faktisk lidt, eller ham fra den 6. sans, ja, lige præcis. Du har fat i noget af det rigtige der. Det har du helt sikkert. Du har fat i noget af det rigtige der. Du ligner også lidt Bruce Willis. Ja, det har jeg. Jo tak, den har jeg. Det hører jeg også tit. Det gør jeg. Og lidt, også lidt ham fra Nick og Jay siger. Ja. Så, ja, men det er jeg glad for, at du siger. Men hvis du lige vil lige give os 5 sekunder. Det kan du tro, det tager jeg op. Ja. Jeg er lige ved at få navnet. Jesper, slå mig i røven. Tak. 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 Vi tager den bagfra. Kato. Ja, Kato kommer jo her første juledag.
Den er god nok. Så det er simpelthen Kato. Tak for det, Jesper. Det er vigtigt, at man lige får tak i Jesper. Jesper han har haft det svært. Han har haft det rigtig svært gennem hans lange og lykkelige liv. Som snart er slut, har jeg spået. Men det skal Jesper ikke være ked af, fordi Jesper han ved godt, at han altid vil kunne finde mig. For jeg har også kontakten, altså jeg har ikke kontakt med Jesper. Han har direkte forbindelse til mig, det vil han altid have. Ja. Det vil han. Men du siger simpelthen, Kato kommer her, og det gør han 100%. Det gør han. Kato, jeg kan men garantere, hvor er kameraet henne? Hvor er kameraet henne? Kameraet er lige derovre. Hej derude. Jeg kan garantere jer, at en vis herre, Kato, han vil kigge forbi hernede på de 2 sekunder. Det er så den 25. Ja. Det behøver du slet ikke at sige. Den 25. fik jeg at vide igennem Jesper. Den 25. december, der vil O-Tak som baglæns Kato, han vil stå lige her på den scene, jeg sidder på her. Og så vil han fest igennem. Så Jesper, hvad skal du? Jesper, han har fået nogle nye cowboybukser. Ja, nu er det ja. Ikke fordi jeg ikke gider at høre om Jespers bukser, men du skal tage bagefter. De Jack & Jones. Nå? De Jack & Jones, ja. Dem har jeg købt til. Men altså, ånden, vil den også noget ondt? Eller nej, den vil jeg bestemt ikke noget ondt, Kasper. Nej, det vil den ikke. Nej, det vil den ikke, Kasper. Den vil jeg bestemt ikke noget ondt. Det vil den ikke, Kasper. Nej, det vil den ikke. Nej, det er okay. Ja, det er fint. Men jeg har renset den onde energi, der var hernede. Så jeg kan forsikre for, at det bliver en rigtig god fest, I skal have hernede snart. Det lyder rigtig godt. Så ja. Jeg tror gerne, vi vil have lov at sige tak for i dag. Vi skal nemlig nå et tog her lige om. Jesper, hvad er klokken? Så vi skal... Jesper, har du ur på? Det har han ikke. Jesper har ikke ur på i dag. Jeg kan se, du har ur. Ja, men det er fordi mit ur, det er ikke den her tid hernede på jorden. Vi kører efter her. Det er åndeverden. Det er åndeverden, den er indstillet for. Ja. Det er også godt. Ja. Ja. Men jeg vil sige mange tak. Det var så let. Ja. Kan du komme godt hjem, når du engang også skal hjem herfra? Ja. Nu skal du i hvert fald ikke være bange for at være herinde. Jeg kan forsikre jer for, at I godt kan holde åbent den 25. nu. Det lyder rigtig godt. Det er godt. Kan I have det? Jesper, er du klar? Kan du lige sige farvel til den rare mand? Hej Jesper. Kan I have det godt? Jo, tak. Og jeg siger mange tak. Kan I have det godt? Kan I have det godt hjemme i stuen? Og hvis I har problemer med ånder og så videre hjemme i jeres hjem, så kan I ringe til mig og Jesper. Det kan I bare gøre. I skal ringe på 606 606. Kan I have det godt? Yes. Vi har et helt renset hus, og Kato kommer om 2 dage. Det kan ikke være bedre. Vores konkurrence. 4 flasker Bacardi til den 25. med sodavand. Den skal vi have trukket nu, så vi må hellere lige få købt den lidt rundt. Og det var Karina Schelle og Freja Hangård, der vandt med sådan en flot tegning her. Og de skal selvfølgelig have et kæmpe tillykke. Og til jer, så vil jeg sådan set bare sige, ja, vi ses den 25. december. Og fra Matchi af, der vil jeg sige, Kato rykker det hele ned. Og husk nu aldrig at spise gul sne.